I dag vil jeg lave en askepot. Jeg har købt den her kjole. Og som Askepots venner vil sige, den er gammel. Og så vil Askepot sige, ja, den er jo nok lidt gammeldags. Men jeg tænker, at jeg kunne gøre lidt, så den fik lidt mere talje, fordi den er en lille smule for stor. Og så vil jeg gøre lidt af ærmerne, de er nemlig også for store. Og så havde jeg den plan, at jeg ville sy nogle perler eller nogle knapper på. Og sådan forskellige metalknapper her, som jeg tænkte kunne sidde op langs kanten her. Så det vil jeg prøve. Så, den er færdig. Knapperne på her. Så er der elastik bagpå til lige at stramme lidt ind. Og så en lille knap heroppe i kanten også. Og så en anden knap herovre i den her side. En anden slags knap.